Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stof og Sy i Skanderborg. I dag vil jeg kigge på frihåndskvilt, hvad det er for en sag, og hvordan man bruger det. Rigtig mange af vores symaskiner, for eksempel FAF-symaskinerne her, har nogle gode indstillinger til frihånd. Men der er faktisk mange indstillinger, så man kan godt være lidt forvirret over, hvilken trykfod hører til hvilken indstilling. Så den vil jeg gennemgå nu, så prøv at følge med her. Her sidder jeg ved en FAF Expression 710. Og det er den maskintype, hvor trykfoden hæver og sænker selv ved hjælp af tryk på fodpedalen. Det gælder også maskinerne 720 og de større broderimaskiner, Kreativ, Icon osv. Og de forskellige indstillinger ligger herinde i hovedmenuen. Vi har den almindelige menu her, og heroppe i den her lille krøllebølle, der ligger indstillingerne for frihåndsbroderi. Den trykfod, maskinen er født med, er den, der hedder Sensomagic Frihånd. Og den har vi her. Og den starter vi lige med at prøve. Når vi skal montere Sensomagic trykfoden, så starter jeg med at tage trykfoden af, tage overtransportøren af og tage transportøren ned. Og på denne her maskine er det en manuel funktion. Jeg slår den her over, så falder transportøren ned. På de større maskiner, der falder transportøren selv ned, når man går ind og vælger indstillinger for frihånd. Så sætter jeg trykfoden på. Den lille tab her skal foran trykfodsfæstet, og så skal den klikkes på her på samme måde som de almindelige trykfødder. Ved Sensomagic frihånd har vi en lille trekant, og det betyder, at vi har flere muligheder. Vi først markerer vi for, at det er den trykfod, vi har sat på. Og så har man muligheden for at holde fingeren på, og så åbner det her skærmbillede. Og der har vi muligheden for at justere, hvor højt skal trykfoden løftes. Her har jeg et forholdsvis tyndt stykke vat. Og hvis jeg skulle ind og lave frihåndsbroderi på det her, så vil jeg altså skulle justere, hvor højt skal trykfoden løfte. Og det er altså det. Og det er det løft, den gør hele tiden, når vi flytter trykfoden. Jeg prøver lige at sætte den til og løfte meget højt, så kan I se, hvad det er, forskellen er. Se, nu hopper den meget mere, og det vil give ustabilitet i stængene, og vi kan risikere at miste et stæng ind imellem. Så trykfoden skal ikke hæves mere end højst nødvendigt, men selvfølgelig skal der være fri passage for at flytte stoffet frem og tilbage. Så justere højden efter, hvor tyk vattet er. Og så har vi en fuldstændig glidende bevægelse, hvor det er op til en selv, om man laver runde frihåndskvilt eller spidse frihåndskvilt. I familie med Sensomatic-foden og med den samme indstilling, er der her ekofoden. Ekofoden har nogle linjer at køre efter, og den har en lidt større skål. Den skal skrues på, man tager trykfodsfæstet af, og så skruer man trykfoden på siden. Fordelen ved den er altså linjerne, man kan køre efter. For eksempel som her, hvor jeg skal have den samme afstand på min linje hele tiden, så har jeg linjerne at følge. Så det er, når vi ikke er crazy og laver vild frihåndskvilt, men skal have nogle ensartede linjer, så er ekofoden rigtig god. Men det er samme indstillinger som Sensomagic frihåndsfoden. Så har vi 6D dynamisk fjederfod. Det er den øverste indstilling. Og den er påvirket af nålens bevægelser. De har altså, der har vi en åben tå fod, og den har også den lange arm, der går op over nålen. De her trykfødder skal monteres på en lidt anden måde. Fjederfødderne, som har denne her lange, der skal op over nålen, skal monteres ved den lille skrue, der sidder her bagpå. Og man løsner skruen her med begge fingre, og man gør det lidt forsigtigt, fordi den er lidt irriterende at få skruet helt af skruen. Skulle det ske, at du får skruet hele skruen af, så er der ikke andet for end at skrue trykfodsfæstet af og tage den ud og sidde med den i fingrene og skrue den på ny. Tappen her skal ind i hullet, og den er jo så fjederbelastet. Sådan her. Og så løsner jeg skruen samtidig med, at jeg skubber ind, så jeg ikke får løsnet skruen for meget og spænder til igen. Og den har altså halsen her, der går op over nålefunktionen. Og det vil sige, at stængene bliver påvirket af nålens bevægelser, så der hele tiden har fat i stoffet,
trykfoden løfter, når nålen er nede. Når vi har noget, vi har tegnet op, som ikke er lige linjer, så giver det gode mulighed for at kan se fuldstændig, hvor jeg skal følge min streg. Så jeg har noget her at følge efter. Forskellige typer her med, om de er lukkede eller åbne. For eksempel, hvis man skal lave frihåndskvilt hen over forskellige stykker stof med vandopløselig, jamen der kan den åbne tå være lidt træls, fordi den kan fange tråde og sådan nogle ting. Og der er den dynamiske fjederfod rigtig god, fordi den er lukket hele vejen rundt. Så hver fod har sin fordel, men de her to arbejder på samme måde, med den lange arm op over nålehovedet. Det er også, når vi er inde i de tykke vat her, at det er en fordel med fjederfødderne. Fordi at fjederfødderne hele tiden har enten nålen i stoffet eller trykfodet nede, så er det godt til de her rigtig høje kvilter med høje materialer. Og her skal vi altså ikke selv ind og lave nogle indstillinger for, hvornår den skal løfte og hvor højt den skal løfte. Men det er altså den forskel, at enten er nålen i stoffet, eller også er trykfodet nede og holde stoffet. Og det giver altså et rigtig godt greb på de her rigtig tykke kvilt. Så er vi nået til den sidste frihåndsløsning her. Frihåndsfod til lineal. Og her står ekstra tilbehør. Og det er denne her høje Bigfoot, som ligger op af kanten på de her linealer. Og det er vigtigt, at jeres maskine har opdateringen til frihåndsfod til lineal. Ellers må man ikke bruge den her trykfod på maskiner, der hæver og sænker trykfoden selv. Det kan simpelthen ødelægge hele trykfodshævningssystemet. Den skal monteres om på siden, så vi skal have skruet vores trykfodsfeste af. Så her på siden skruer jeg trykfodsfestet af. Sådan der. Af med trykfodsfestet. Og på med trykfoden. Og der er en speciel skrue her til at sætte trykfoden på. Den følger med. Og den har altså den her ekstra høje kant, så den ligger sig godt op af linealerne. Og så markerer vi her frihåndsfod til lineal. Og det er så i forbindelse med de her linealer. Det sæt med linealer, der ligger tre skabeloner og en optegningslineal. Og det er altså der, det giver muligheden for at lave masser af fine kviltmønstre ud fra de linealer, der følger med. Og det vil sige, at vi har nu noget at styre efter, uanset om vi skal bare sy lige ud, eller vi skal lave fasoner. Fordi denne her bliver simpelthen nede. Og så har jeg linealen at køre op af, så jeg kan få lavet nogle fuldstændig lige frihåndskvilt. Fordi at lave lige frihåndskvilt, det er faktisk ikke så nemt, fordi der jo ikke er noget styring. Så her ligger den altså fuldstændig lige, som jeg kørte op af linealen. Eller hvis man bruger fasongerne her, jamen så kører man indvendigt. Og følger fasongen her. Og derfor behøver man ikke først at skal tegne sin kvilde motiv op. Men hvis I lægger mærke til, den her trykfod, den bliver hele tiden nede. Og det er forskellen fra de andre trykfødder, som hopper op og ned hver gang.
Og på den måde kan vi altså lave fine kviltemotiver uden først at skulle tegne op på forhånd. På denne her frihåndsfod til lineal har man også en lille trekant ekstra, og det betyder igen, at vi kan holde fingeren inde, og så åbner skærmbilledet sig med, hvor højt skal trykfoden løfte. Og det er jo igen styret af, hvor tyk en vat vi har i vores kvilt. Så selvom du er over i noget tykkere vat, kan du sagtens få trykfoden til at svæve højere oppe og følge linealerne alligevel. Jeg håber med denne her gennemgang, at du får mod på at bruge dine frihåndskviltefødder til din saftsymaskine. Og der er ikke andet at sige, øvelse gør mester. Rigtig god fornøjelse.